Det er ikke så meget det, der sker i dit liv. Det er mere, hvad du gør med det, der sker i dit liv. Vi har alle en livsbagage, som består af alt det, vi ser, alt det, vi hører og alt det, vi oplever. Og så selvfølgelig måden, vi fortolker det på. Vi får skabt vores model af verden og går måske lige frem og tror, at vi ejer sandheden. Ja, det er vi faktisk overbevist om, at vi gør. Men vores overbevisninger står jo på skuldrene af de regler, vi selv laver, som igen er dannet af de ting, vi ser, hører og oplever. Så systemet fodrer sig selv. Men andre mennesker har jo en anden livsbagage, og dermed nogle andre overbevisninger. Og alle kan jo ikke eje sandheden. Når du kommer under pres, når en kritisk situation opstår, så trækker du på de mønstre, der har formet dig. Og meget af det er skabt i barndommen. Og måske giver det ikke længere mening. Ligesom dine handlinger under pres måske heller ikke gavner nogen eller noget. Så måske er det ikke Per 8 år, der skal løse opgaverne. Den gode nyhed er, at det kan du ændre på. I mit nye foredrag kan du høre, hvordan jeg udfordrer mine overbevisninger ved at gå fra ubevidst til bevidst. Her fandt jeg nøglerne til at løse 4 kæmpestore udfordringer. Det er simpelt, men det er ikke let.